Er det noget med ild at gøre det så? Nej, det er noget med ild og vand, eller hvad? Forsøget hedder svineri med rengøringsmidler. Kunsten for mig nu, det er at få det her lidt deri hurtigt. Og så få snitterne væk ellers. Så springer det i luften. Det er fedt. Pas på dine fødder, Niels. Ingen sagt, at det er en 10% sprint, og udlandet skulle være 40. Hvis man har den 40, så kommer den herop. Hvorfor gjorde du det så ikke? Jeg har ikke andet til det. Jeg kan ikke få det lige. Nå. Ej, hvor er det ulækkert. Det er Det ligner soft en ice. massive big pimple. Spis det cool. Det lugter ikke alt. Igen kaldet permanganat, den speeder den der proces vildt op, så det skummer helt vildt og voldsomt. Nu har jeg også puttet godt nok med middel eller opvaskemiddel. Det er massive big pimple. Ja. Det er rigtigt, det får man lige sådan en irritation af det. Det synes jeg, Niels. Det så jeg ikke. Så er det. Nej, vi var